Reklamer her på tv er ikke længere bare noget, der ligger mellem programmerne. Det er små kunstværker i sig selv. Og ofte er det reklamerne, vi taler om, i stedet for tv-programmerne. Og lillebror, hvad er det, reklamebranchen kan, som tv ikke kan? De kan ikke en skid. Det er fallerede kunstnere, der er afhængige af at få deres 60.000 om måneden. Jo, men uanset hvad reklamefolk det tjener, så kan man jo ikke tage fra dem, at deres kampagner er en enorm succes. Publikum synes jo, det er sjovt og hyggeligt. Selvfølgelig synes publikum, at de er hyggelige. De sidder jo hver aften og ser det samme lort. Ja. Hvis de brokker sig, så vil de jo indrømme, at deres liv er komplet tomt og meningsløst. Godt. Nu synes jeg allerede, at du er meget hård. Jeg synes ikke, vi kan se bort fra, at der er jo millioner af tv-seere, som elsker Polle fra Snave og ham den tykke fra Kims Chips. Du kan vel ikke bare sådan uden videre skubbe det til side og sige... Jamen, de er da bare lykkelige for, at reklamerne ikke er lige så dårlige som tv-programmerne. Ja. Finn Nørbegaard, han fortæller vittigheder, han har hugget fra Gravballemanden. Og Thomas Eje, han kan spille Barbie Girl med en saxofon op i røven. Jo, men det er så nogle komikere, som folk elsker også. Det er da klart, man bliver glad for reklamerne. Alting er jo så sjovt eller sødt. Eller med ostesmag. Ja. Lillebror, lad os prøve at holde os til spørgsmålet en gang. Hos DK Benzin, der koster benzin det koster. Der er ingen rabatter og bonusfis. Til gengæld får du den til nettopris hos DK Benzin. Ja, det er en god sang, den der. Men Og ham der DSB-hej. Og de der latterlige Anna og Lotte wannabes fra Sonofon. Ved du, hvad det er? Skal jeg sige dig, hvad det er? Jeg tror, du tænker på dukkerne leg for Susi. Ja, det er jo nogle, for eksempel nogle meget søde små dukker. Ja. Det er kommerciel pædofili. Det er for at gøre børnene glade. Hvis de er glade, så er forældrene glade. Men der er vel ikke noget i vejen med, at børnene morer sig foran fjernsynet? De morer sig sgu da højst i 10 minutter over de dukker. Ja. Så løber de ud i ecstasy, rock og nazi internetvirkeligheden. Og forældrene, de opdager ikke noget. De sidder stadig og griner af alt det barnlige. Jo, men nu er det jo et frit land, vi lever i. Folk må jo grine af, hvad de har lyst til. Ja. Merci, fordi du er til. Så tag jer dog sammen og opfør som voksne mennesker. Hold kæft, hvor er I ynkelige. Jo, men lillebror, prøv lige at kigge på mig en gang. Nu går jeg lidt hårdt til dig. Ja. Fordi du har jo selv været med i en tv-reklame engang. Er det så ikke lidt dobbeltmoralsk at møde op her, og så sidde og komme med alle de holdninger, du har der? Det var sgu da ikke mig, der bestemte det. Jeg er jo en marionetdukke. Tænk dig dog om. Medieluder! Ved du hvad? Det hedder det ikke. Det hedder faktisk prostitueret, du. Au! Tak til dig, lillebror. Jamen, jeg er ikke færdig. Nej, men hvis du skal spille en sang, så skal det altså være meget hurtigt, fordi vi har ikke så meget tid Det tilbage. tænkte jeg nok. Al tiden kan ikke gå med, at du skal sidde og spille. Hvad har de gang i, spørger vi hinanden. Hvorfor er dumhed det alle vil have? Selvfede tosser, dumme som fanden. Lillebror giver dem et trælår i dag. De uaktuelle nyheder er ved at være slut. Her til sidst kan vi lige nå en kort nyhedsoversigt.